Der er ikke mange, der er så heldige at møde Caroline Wozniacki. Og der er slet ikke to gange. Men for 12-årige Andreas var det lige præcis det, der skete, da KB-hallen dannede ramme om et tennis-event, arrangeret af Carolines sponsor E-Box og organisationen Børnehjælpsdagen. Det var sjovt at møde Caroline igen. Jeg havde ikke troet, at man skulle møde sådan en stjerne igen. Man kan godt huske, at jeg var der sidste år. Andreas er en af 25 anbragte børn, der fik mulighed for at møde verdensstjernen Caroline Wozniacki. Og for Wozniacki var det en stor oplevelse at møde alle de entusiastiske børn, der var mødt op. Jamen, jeg er rigtig glad for at have den her mulighed med at bruge en dag med børnene. Det er altid fedt, når man kan putte et smil på deres læber, og forhåbentlig har de noget at snakke om, når de kommer hjem. Jeg synes, det har været en fantastisk dag. Da Andreas sidste år mødte Caroline for første gang, havde han ikke den store interesse for tennis. Men efter at have tilbragt en eftermiddag med verdensstjernen, voksede interessen, og Andreas er i dag medlem af Hundested Tennisklub. Det var efter jeg mødte Caroline Wozniacki og prøvede at spille. Hun lærte mig, at det ikke behøver at være kedeligt at have det sjovt, eller kedeligt at spille på motion, og man kan hygge sig med vennerne. Der er ikke noget vigtigere i livet, end at kunne gøre andre glade og se smilene på deres læber, og det betyder rigtig meget, og det har været en god dag indtil videre, så jeg håber på, at de næste par timer også bliver rigtig sjove, det er jeg sikker på. Fordi Caroline Wozniacki har prioriteret at være her i København, har hun sammen med organisationen Børnehjælpsdagen og E-Box været med til at give de 25 anbragte børn en super dag med god tennis og gode historier. Når Caroline vælger at stille op i dag og prioritere børnene her, så er det et udtryk for, at der ligger en stor personlighed bag, altså et ønske om at gøre en forskel. Og det er vi rigtig glade for. Så jeg vil sige, at arrangementet i dag står som noget særligt også for os.